forsøg om fællestemperaturen for vand og vanddamp. Og det øvelsens formål er til at lave et forsøg, hvor vi putter noget vanddamp ned i noget vand for at varme vandet op. Og det kan sammenlignes med det, som der sker ved en espressomaskine, når man putter damp ned i noget mælk for at varme det op. Og det vi så laver, det er at finde fællestemperaturen. Vi måler til fællestemperaturen for både vand og for vanddamp, beregner det, og derefter så sammenligner vi det så. Dampning får en tilførselsenergi, og fortætning frigør energi. Vi ved, når vand skal koge og fordampe, så skal det være ved 100 grader. Og vi ved, at den specifikke fordampningsvarme, den er på 2257 joule per gram. Det vil sige, har vi 1 gram vand, som vi gerne vil fordampe, så får det en tilførsel energi på 2257 joule. Og har vi 1 gram vanddamp, og vi fortætter det, så frigør det energi på 2257 joule. Så det korte og det lange er, at det som fordampningen tilfører energi, det er det samme som fortætningen frigør energi. Det første vi gør, det er, at vi tager en kop og vejer den på en vægt. Derefter tager vi noget koldt vand, som vi har i en kande, og hælder ned i koppen, til det vejer ca. 240 gram. Derefter har vi opvarmet på forhånd, har vi kogt vandet, så der kommer damp ud, og vi har sat en tube på kedlen. Tuben fører vi så ned i glasset med det kolde vand, så damp kan komme derned i. Det gør vi så for et halvt minut, 30 sekunder. Og til sidst, så tager vi så et termometer og putter ned i vores vand. Vi rører selvfølgelig rundt i glasset, så vi kan få den samlede temperatur. Resultater fremført af Jens Thor Jensen. Vi har målt os frem til massen af kruset, massen af krusen plus vandindholdet, massen af vand og massen af krus plus vand plus dampen. Og derved udregnet vores masse af dampen. Vores temperatur til 1 og vores fælles temperatur efter tilført damp. Først skulle vi opstille en formel for den energimængde Q1, som vandet i termokruset modtager, når det opvarmes fra temperaturen T1 til X. Og for at lave den formel, har vi valgt at benytte varmetilførselsformlen. Altså opstiller vi formlen Q1 lig med M gange varmekapaciteten gange temperaturforskellen, delta T. Og vi indsætter vores Q1 lig med 0,236 kilo gange varmekapaciteten 4,18 kilojoule per kilo gange parentes x minus de 20 grader T1. Derefter skal vi opstille en formel for den energimængde Q2, som dampen afgiver, når den skifter tilstandsform fra damp ved 100 grader Celsius til vand ved 100 grader. Og det gør vi ved at bruge specifik fordampningsvarmeformlen, som vist her. Q2 er derfor lig med massen gange den specifikke fordampningsvarme. Også vist her. Vi indsætter vores masse 0,00584 kilo gange
specifik fordampningsvarme 2257 kilojoule per kilo, som så i dette tilfælde bliver lige med 13,18 kilojoule. Så skal vi opstille en formel for den energimængde Q3, som det fortættede vand afgiver, når det afkøles fra 100 grader Celsius til x. Og her benytter vi endnu en gang varmetilførselsformlen Q3 lige med massen gange varmekapaciteten gange temperaturforskellen, delta T. Og vi indsætter 0,00584 kilo gange 4,18 kilojoule over kilo gange parentes 100 minus x. Vi antager nu, at der ikke udveksles energi med omgivelserne, så derfor må det gælde, at modtagen energi er lige med afgivet energi. Eller sagt på denne måde, at Q1, som vi fandt heroppe, er lige med Q2, som vi fandt heroppe, plus Q3, hvilket giver vores formlen, eller vores ligning, 0,236 gange 4,18, herovre var det jo et kilo, kilojoule over kilo, gange parentes x minus 20 grader Celsius, må være lige med 0,00584 kilo gange 22 157 kilojoule over kilo plus sådan ser den færdige ligning ud, og den løses med sol, hvor x bliver lig med 34,92 grader Celsius, som er vores udregnede fælles temperatur. Til sidst regner vi så afvigelsen i procent mellem den målte og den beregnede fælles temperatur. Procent afvigelse. Den må så være 35,6 grader, som er vores målte Celsius, minus 34,92, som er vores beregnede, divideret med den beregnede 34,92 grader Celsius. Og det hele skal så ganges med 100. For så at få, at afvigelsen i procent er 1,9%. Så en rimelig lav afvigelse. Yes, vi har i det her forsøg er der selvfølgelig nogle fejlkilder, og til at starte med så har vi beregnet afvigelsen i procent i vores målte værdi og vores beregnede værdi.
Og der fik vi afvigelsen til at være 1,94%, hvilket ikke er super meget, men det er stadig en afvigelse, og det skyldes forskellige fejlkilder. Hvor en af fejlkilderne er for eksempel, at der kan være, at noget af vanddampen allerede i røret på vej ned i koppen er blevet fortættet, så det er blevet til vanddråber i stedet for damp. Og vanddråber ved vi, at den har en lavere energikapacitet, så derfor så har den ledt mindre energi ned i vandet, end damp for eksempel ville have gjort. Så det er en fejlkilde. Og så er der en anden fejlkilde, som er det med, at når temperaturen, starttemperaturen for vandet ikke er symmetrisk med vores stuetemperatur. Og til allersidst, så kan vi ligesom konkludere på det her, at ligesom vi bruger espressomaskinen til at varme vores mælk op, eller vi bruger damp fra espressomaskinen til at varme mælk op, fordi det er den mest optimale løsning i forhold til, hvis du for eksempel varmer mælk op i en gryde, så er det lettere ved at brænde på, hvorimod hvis du gør det med damp, så har det ikke chance for at brænde på, plus at damp også indeholder mere energi, og derfor hurtigere kan